Hej Lars, vi er kommet her i dag for at fremlægge et helt nyt projekt for dig. Vi havde tænkt, at det kunne klæde Bytorv Horsens med en ny butik på første sal. Det er en kæde fra Tyskland, og den hedder C&A, og den har over 1200 butikker i verden. Vi har lavet nogle observationer, grupperede observationer, hvor vi har lavet et histogram og en sumkurve ud fra de tal, vi har beregnet. Vi mener, at C&A har et potentiale i Horsens, da indkomsttallet per indbygger ikke er så højt, så forbrugernes rådighedsbeløb vil passe til prisen på C&A's tøjpriser. Vi har lavet Access, hvor vi har udarbejdet nogle databaser for både kunder og for leverandører. Vi har udvalgt 2 leverandører, hvor vi har lavet i Word en brevfletning, hvor vi så har skrevet et forespørgsel på udvalgte leverandører, så vi kan yde en større kundeservice i vores butik. I Economics har vi lavet et regnskab for august måned. Og ud fra det regnskab, der har vi lavet en saldobalance. Ydermere har vi lavet et budget for det kommende år, hvor du blandt andet kan se et resultat og en balance. Og i organisationen har vi valgt de 9 personlighedstyper ud fra Belbins synsvinkel, at det vil være det bedste at sammensætte for at skabe den helt rigtige organisation. Og ja, så vi har taget persontypetesten, og vi er ikke... Hvad står der? Ej, jeg får lige stoppe den. Typetesten har vi valgt at bruge over for vores medarbejdere, for at skabe det bedre kendskab til det enkelte individ i vores organisation. Derigennem har vi igennem typetesten vurderet ud fra Belbins 9 personlige typer, at sammensætte et helt rigtigt team. Jeg kan ikke finde noget. I organisationen har vi lavet en persontypetest, for at vi derudfra kan se vores ansatte i C&A, hvilke individer de er og hvilke typer de tilhører, så vi dermed kan lære vores medarbejdere bedre at kende. Og vi har brugt den her model, som du kan se, hvor vi kan se den klassiske organisation og de nye organisationer. Og i den klassiske, der var det meget med, at der var meget diktaturstyret på en eller anden måde, hvor det var, man så mennesker meget som en arbejdskraft. Mens i de nyere organisationer kan vi se, at det er meget nytænkende, og de ansatte får lov til at byde ind med noget, som vi også kommer til at kan se i vores virksomhed, da vi gerne vil have vores ansattes meninger og holdninger omkring vores ting og idéer, så at vi ligesom kan være nyskabende på en eller anden måde. Og vores C&A-butik, den vil være attraktiv, fordi den vil få flere kunder op på første sal. Vi har en rigtig bred målgruppe med tøj til både børn, teen, voksne, damer og herrer. Vores opmærksomhedsmål det er målbart med et salg. Vi forventer nemlig, at vi får et salg med overskud på det tøj, som vi køber ind på vores varelager. Der bliver solgt med overskud, så det vil sige, at i gennemsnittet er det 300 kroner per kunde. C&A det er blevet promoveret så godt, at den har fået en stor kendskabsgrad i Horsens, hvis vi tænker med hensyn til vores resultat. Vores mål det er også tidsbestemt, og budskabet det er tydeligt. Alt i alt så gik det rigtig godt med salget, og vores planlægning og markedsføring det gik godt. Derfor har vi fået et fantastisk resultat til slut. Vi håber på et fremtidigt samarbejde med Bytorv Horsens, og håber, at der er potentiale i at få flere kunder op på første sal, og potentiale i en ny og frisk butik fra Tyskland.